Alle elsker kamuflerede gekkoer. Men vidste du, at man engang troede, de var uddøde? Kamuflerede kommer fra Ny Kaledonien, en lille øgruppe i det sydlige Stillehav. Arten blev officielt opdaget af videnskabsmænd i 1866, men da ingen så en anden kræsted på de næste 100 år eller deromkring, troede alle, at denne smukke gekko var uddød. De fleste giver rotter skylden for kræstede gekkos forsvinden, samt en særligt modbydelig myreart, kaldet elektrisk myre. Men så, i 1995, besøgte en gruppe herpetologer Ny Kaledonien, efter en voldsom storm havde ramt øerne. Og der fandt de en håndfuld kamuflerede gekkoer, der var blevet blæst ned fra deres gemmested i træerne. En af de heldige herpetologer samlede et lille antal gekkoer og tog dem med tilbage til USA, hvor nogle talentfulde krybdyrholdere kunne avle dem. I dag anses kammergekkoer for at være nemme at holde og opdrætte, og de er et af de mest populære krybdyrkæledyr i verden, der bringer glæde til millioner af mennesker. Den elektriske myre skaber stadig problemer for crested geckos i Ny Kaledonien, og deres vilde bestande menes at falde hvert år som følge heraf. Så det er stadig meget muligt, at cresties kunne uddø i naturen. Gudskelov at disse vidunderlige øgler opdrættes i så store antal af private, hvilket essentielt redder arten fra udryddelse. Denne fantastiske historie er blot et eksempel på det banebrydende arbejde, udført af private opdrættere og deres gennembrud inden for avl af krybdyr. Godt arbejde, krybdyrsopdrættere. Jeg er Rob Pilley fra Rob's Wild Adventures, og dette er ansvarlig krybdyrpasning. Hvis du elsker krybdyr og gerne vil se flere videoer som denne, hvorfor så ikke blive et ansvarligt medlem af Krybdyrsopdræt? Gå over til vores hjemmeside for at finde ud af mere.